Målsætningen med denne video er at kunne beskrive, hvad en Maclaurin-ekspansion er, kunne udlede en Maclaurin-ekspansion og få en grafisk intuition for, hvordan en Maclaurin-ekspansion opfører sig. Lad os starte med motivationen for, hvorfor vi vil lave en ekspansion i første omgang. Ofte i kemi kan vi støde på funktioner, som er meget komplicerede og skulle arbejde med rent matematisk. Så i stedet for vil vi prøve at lave en ekspansion, og målet med ekspansionen er, at vi skal finde en ny funktion, som matematisk er meget nemmere at arbejde med. I konteksten af Maclaurin-ekspansioner er disse nye funktioner, vi leder efter polynomier, fordi vi ofte ved, hvordan vi arbejder med polynomier. Målet er altså, at vi skal gå fra en meget kompliceret funktion, lave vores ekspansion, og derefter have et polynomier, som vi så kan arbejde videre med i vores matematiske modeller. Men hvordan bestemmer vi et udtryk for disse polynomier? Lad os starte med at kigge på det generelle udtryk for et polynomie. Det har et 0. ordensled, et led, der er lineært i x, et led, der er kvadratisk i x, et led, der er kubisk i x, osv. Målet er nu at bestemme koefficienterne a0, a1, a2 osv. Lad os starte med at kigge på koefficienten a0. Her kan vi bemærke, at det er den eneste koefficient, der ikke er ganget med x. Så lad os nu se, hvad der sker, hvis vi evaluerer funktionen i 0. Hvis vi evaluerer funktionen i 0, kan vi se, at vi får a0, samt alle de andre koefficienter ganget med 0. Koefficienten a0 er altså funktionens værdi evalueret i punktet 0. Den næste koefficient er a1, og vi kan bemærke, at den er lineær i x. Så lad os se, hvad der sker, hvis vi differentierer vores funktion. Det første led er bare en konstant, så det bliver 0. Det næste led, fordi det er lineært i x, bliver til a1. Det næste led igen bliver lineært i x, kvadratisk i x, osv. Nu kan vi se, at det eneste led, der ikke afhænger af x mere, er a1. Så lad os se, hvad der sker, hvis vi evaluerer vores differentierede funktion i punktet 0. Nu kan vi se, at det kun er a1, der overlever, og a1 er altså derfor lige med vores funktion afledt, og derefter evalueret i punktet 0. For den næste koefficient a2, som er ganget med x i anden, kan vi fortsætte på samme måde. Fordi den er ganget med x i anden, differentierer vi funktionen 2 gange, og evaluerer vores differentierede funktion i x0. Alt der så er tilbage nu, er at isolere a2 i det udtryk vi har, og koefficienten a2 er nu bestemt. For det sidste led a3, som er ganget med x kubisk, differentierer vi funktionen 3 gange, og igen bruger vi tricket og evaluerer vores differentierede funktion i punktet 0, og derefter isolerer vi for koefficienten a3. Det udtryk vi har fundet nu er hvad er kendt som en Maclaurin-ekspansion. Det vi kan se på udtrykket er, at vi kan få polynomier af højere og højere orden, hvis det er det vi vil have. Det eneste krav er, at vi skal kunne differentiere vores originale funktion og evaluere den i punktet 0. Lad os nu kigge på et eksempel for, hvordan Maclaurins ekspansion opfører sig. Som eksempel kigger vi på sinusfunktionen. Først kan vi lave en Maclaurin til første orden. Det er bare et lineært term. Andenordensledet forsvinder, fordi den første afledte af sinus er cosinus, og cosinus evalueret i 0 giver 0. Så det næste term i vores serie er den tredje afledte. Og på samme måde forsvinder den fjerde afledte, på grund af at cosinus evalueret i 0 er 0, og vi får nu den femte afledte. Det vi kan se er, at jo højere orden vores ekspansion går til, jo tættere og tættere vil vores ekspansion ligge på den faktiske funktion sinus.